Erhvervsforeningen Destination Blokhus har i samarbejde med Visit Jammerbugten oprettet en skøjtebane på Blokhus Torv. Den blev indviet lørdag med åbningstaler og isdans ved skøjteprinsesser. Og søndag var der opvisningskamp i ishockey. Og så er kampen gået i gang. Kampen stod mellem det nystartede lokale hold Blokhus Ducks og Operators Hockey Club fra Aalborg, der er dannet til og for danske veteraner, altså soldater, politi og beredskab, der har været udsendt for det danske forsvar. Hjemmeholdet spillede bravt og manglede kun et point i at opnå uafgjort. Her har de to hold taget opstilling til ære for fotografen.